Vi vil i denne video forklare, hvordan kortfilmen Valgaften af Anders Thomas Jensen passer til berettermodellen. Anslaget er i begyndelsen af filmen, hvor på værtshuset, hvor man ser hovedpersonen Peter, der siger, jeg har glemt at stemme. Ved den her replik sættes anslaget i fortællingen i gang, da hovedpersonen lægger det klart for os, at fortællingen vil omhandle hans tur til stemmeboksen. Vores præsentation, det er, at vi får svar på de 4 HV-spørgsmål. Hvem, hvad, hvor og hvornår. Vores hvem er hovedpersonen Peter. Vores hvad er, at Peter har glemt at stemme. Og vi får at vide, hvorhen det er, da Peter han siger det til taxichaufføren. Tidsmæssigt får vi ikke helt at vide, hvornår det er, men vi får alligevel at vide i kortfilmen, at han har kun 20 minutter til at nå hen til stemmeboksen. Og hvis man skal sætte den på rettemodellen, så er det fra, at han finder ud af, at han kun har 20 minutter, og så indtil, at han er trådt ind i taxaen. Uddybningen sker så, imens vi møder de 3 taxachauffører. Vi får et indblik af hvilken personlighed de har, men Peter han bliver også rigtig stærkt provokeret af deres racistiske måde at snakke på. Og derfra kan vi mærke en tydelig konflikt opstår. Da vi møder manden, der holder ind og spørger vores hovedperson, om han ikke skal give ham et lift, så bliver vi præsenteret for point of no return. Der bliver det tydeligt, at konflikten er uundgåelig, og vores hovedperson er derfor tvunget til at handle. Han tager konflikten i egen hånd og vælger ikke at hoppe ind i en ny bil og løber i høj fart mod stemmeboksen. Konfliktoptrapningen er hen ved Folkets Hus, som er det her afstemningssted. Her forhindrer den her stemmeoptæller, som bliver spillet af Hella Joof, hun forhindrer Peter i at komme ind og stemme, selvom han påstår, at han stadig har 1 minut, og hun siger bare, at hans ur må gå for langsomt. Og han begynder at argumentere for, at han også gør det for deres skyld, og han hentyder til, at han også gør det for indvandrerne, fordi at hun er mørk i huden. Klimakset i den her video, det sker, da vores hovedperson Peter argumenterer for, at han skal ind og stemme. Han når lige at få en fod i døren, og vi når det højeste punkt på den her klimaksskala, da han udtaler, men jeg gør det også for jeres skyld til Hella. Konflikten bliver forløst efter hovedpersonen har fået et slag i hovedet, og fortællingens univers er tilbage til den normale tilstand, og de 3 venner er samlet om en kold hof på det lokale værtshus. Der vender kortfilmen tilbage til starten og tilbage i de trygge rammer. Det er der, at der er tid til eftertanke og en konstatering af, at verden går videre. Det her, det var vores bud på, hvordan at kortfilmen Valgaften, den kunne plottes ind på berettermodellen.